dag skal jeg vise jer, hvordan man laver en bat-fil. Så det første I gør er højreklikke, gå ned på ny, så tekstdokument, kald den hvad du vil. Åbn den. Så starter vi med at skrive /echo, så starter man echo off, /echo off. Så for at lave en titel, så den for eksempel, i stedet for at skrive c/windows/system/cmd.exe, så kan den skrive det her bat.dk. Prøver vi at gemme sådan en bat-fil. Kald den hvad du vil. Så husk, her skal der være .bat. For at starte den. Jeg glemte at sige en ting. Man skal huske at lave pause 0 efter enhver ting næsten. Pause 0 det gør, kan vi vise jer. Se bat.dk. Det vil sige at i stedet for at den bare hurtigt forsvinder, jeg prøver lige at delete det igen og vise den. Se, det kommer hurtigt frem. Den kommer hurtigt frem og viser det, og så lukker den. Og så i stedet for at vi vil ikke have den til at lukke, så skriver vi pause 0. Men hvis du skal lave en sætning, skriver du echo, og så det her er min sætning. Man kan ikke lave e og o. Så skriver man pause 0, ellers vil den forsvinde hurtigt. bat.dk, det her er min sætning. Så kan du customize det. Det vil sige at du kan skrive, tryk enter for at gå videre. Ja, hvordan man nu staver echo, så er du gået videre. Så husk pause 0. Prøv lige igen den. Tryk enter for at gå videre, tryk enter, så er du gået videre. Og hvis du vil have at det hele skal komme frem på en gang, nu prøver jeg at lave en sætning. Så sletter man pause 0. Det er bare et eksempel. Så husk pause 0 her til sidst. Så står der det her min YouTube-bruger. youtube.com/hjælp.dk. Og så kan du så eksperimentere lidt med det og lave menuer. Jeg vil vise jer hvordan man laver en menu i næste video.